Kom nu ind, Pia! Ja! Ja! Sådan, mand! Kom igen, Pia! Kom, Pia! Kom, Pia!
Det er flot, det er flot. Ej. Kør, Line, kør, Line, kør. Godt, Line. Line. Godt, Mia. Ja. Ja, yeah, man. Bare videre, Mia. Bare videre. Det er ikke noget med. Ikke. Ja, jeg ved det godt, men det er lige om lidt, Line. Vi kommer ned og har nok, vi bliver nødt til at komme ned i dobbeltpres her. Videre op igen nu!